Jeg kunne også afgøre, at jeg skal kunne bruge min mobil til at bruge lys på her. Fordi man skal begynde snart at spare lidt. Man må jo gerne bruge noget drøm og sådan noget og lys. Jeg vil simpelthen prøve at lave sådan en time, hvor det kun er med min mobil her. Hvor svært det er for en faktisk, at jeg skal bruge noget lys og sådan videre. Hvis I kan lide sådan nogle videoer, type videoer her, så smid der lige et like her og abonner hernede. Jeg vil prøve sådan at redigere okay meget i det og gøre sådan, hvis jeg kan finde ud af, at jeg ikke er så god til at redigere og sådan noget. Men jeg vil prøve at gøre mit bedste i hvert fald, og nu ser min hukommelseskort ud til virke, tror jeg. Ja. Nu har jeg tænkt egentlig bare, at jeg vil sidde og chill lidt. Jeg vil bare sidde og chill lidt nu her. Sidde og chill lidt på sofaen. Jeg vil lige sætte jer ned her ved bordet her, så vi ses lige lidt. Jeg tror lige, jeg bliver nødt til at sætte det i større stykker her, når jeg er sådan lidt langt væk, fordi ellers kan jeg ikke se mig ordentligt. Og så når jeg sådan gør nogle ting, så gør jeg det lyset mindre. Jeg kunne bruge min mobil til lys. Jeg bliver simpelthen underlig at gøre med. Ja, jeg har faktisk ikke rodet op efter. Altså fra min første dag, jeg rodede faktisk rigtig meget det herude. Så ja, det er noget nyt tøj, jeg har fået fra min første dag her. Og jeg laver en haul video med det, tænker jeg på et tidspunkt. Alt det der ligger jeg så. Kan være jeg kan gøre noget af mine redigeringsprogram, hvor det er på sort og hvidt det her, så det måske bedre at se i mørket. Det ved jeg selvfølgelig ikke. Men ja, nu vil jeg simpelthen gøre det her mindre her. Og så kan I se mig her, ligge her i sofaen her lidt. I se mig måske lidt nu her måske. Okay, nu ser vi hånden. Måske. Det er sgu lidt mørkt her at bare på mobil her. Så ja, det er sgu lidt weird det her med, at man kun må bruge sin mobil. Det er helt mærkeligt uden noget lys. Ja, det går langt. For jeg skal begynde at lave sådan nogle challenges med, hvor jeg skal ud med shelter og sådan noget på et tidspunkt. Den her kunne hedde min udfordring 1 eller sådan noget, den her. Nå, nu er det på tide, at jeg går op lidt her. Går lidt rundt her. Går vi lidt rundt. Så folk tænker sig, hvad fanden skal jeg i det hus, når der ikke er noget lys. Det er fordi, at jeg ikke må bruge lys. Så ja, nu er jeg ude i min køkken her. Vi ruder lidt op her, så er det rigtigt. Der er faktisk ikke så meget, der ruder op. Jeg kan lige putte chips ned her. Der er noget, der skal lidt ude her i skrotterspanden. Noget rester. Og så ned i opvasken her. Ned i opvasken. Så der. Og noget mere ned i opvasken. Ja, det er måske lidt tid, jeg bruger min større lygte her på min mobil, men I skal jo også kunne se lidt. Og så lige noget dressing her. Dressing der. Den kan lige komme her. Hvis I gerne vil have flere af sådan nogle udfordringer med mig selv, så fortæl det i kommentar, hvad der er med det. Prøv at gøre mit bedste, og se om der kommer mere af det. Eller jeg ved ikke, hvad der kommer flere, men kan jeg, hvad der kommer flere med det. Hvis I gerne vil have flere sådan nogle. Så ja, det er faktisk lidt mærkeligt uden at bruge, ja, jeg kan måske godt slukke den her nu. Det er sgu lidt mærkeligt at bruge, altså man har brug for lys, det har jeg sgu. Det er faktisk svært at se uden noget lys. Tak fordi I så med, og hvis I kunne lide sådan nogle sådan type videoer, så smid et lille like og kommer til hernede og abonner. Og ja, prøv i en, ja det var kun i 10 minutter det her, det var faktisk ret nederen at drede 10 minutter. Men ja, nå, tak fordi I så med, hvis I kunne lide like og kommer til hernede og abonner. Vi ses, hej!